rækkefølge består af en app, der afvikler programmet, og en editor, hvor man kan oprette sine spørgsmål. Du skal nu vælge rækkefølge for at gå ind og oprette dine første spørgsmål. Du skal nu oprette dit første spørgsmål til applikationen rækkefølge. Det sker i editoren. Først en titel. Hvad er størst? En beskrivelse. Her arbejdes der med størrelser. Man kan vælge at sætte lyd til. Disse har man selv indspillet inden. Man skal have et billede koblet til, så det er lettere at genkende. Jeg bruger den, der hedder matematik. Nu er hele den her side faktisk klar. Alle indstillingerne er foretaget. Her kan jeg senere gå ind og redigere dem eller slette dem. Jeg går nu videre til næste. Her skal vi til at oprette en spørgsmålsliste, og det første spørgsmål er her. Hvilken bold er størst? Start med den mindste. Jeg kan vælge at sætte en lyd til. Jeg kan vælge, at eleverne skal arbejde uden at det betydning om, hvor lang tid det er om opgaven, eller jeg kan også vælge, at de kun har et vist antal sekunder. Jeg vælger her, at de skal arbejde uden at tid får betydning. Der skal altid være mindst 2 spørgsmål eller 2 objekter ind her. Jeg vælger det første billede. Jeg kan starte med at smide en golfbold ind her. Jeg kan igen gå ind og vælge. Og så vil jeg tage en tennisbold ind. Jeg kan igen sætte billedet mere ind. Jeg vælger nu at sætte fodbolden ind. Og det sidste billede, jeg vælger at sætte ind. Bemærk hernede, at jeg kan ændre rækkefølgen, så hvis jeg mente i stedet for at eksempelvis at fodbolden her skulle ind som nummer 2, jamen så kunne jeg gå ind i den her og så ændre den som nummer 3. Nu tror jeg nok, at en fodbold normalt er større end tennisbold, så vi bevarer den her. Så er jeg faktisk kommet så langt, så jeg er klar til at sige gem. Vi gemmer på et USB-stik. Jeg tror, jeg kalder den her for skal vi kalde bolde, så jeg selv kan huske, hvad den hedder. Og så siger jeg, skal jeg lige have fundet mit USB-stik også forresten. Den har vi her. Og så siger jeg gem. Det var den første. Nu kan jeg gå videre. Jeg kunne jo også vælge at sige, at den næste opgave hedder, kan du tælle baglæns. Jeg vælger en lyd. Og det vil sige, at den, de skal starte med, det kunne være 5, 4, 3, 2, 1. Jeg kan nemlig også skrive i felterne. Jeg klikker på tilføj. Er det nu det hele er gemt nu? God fornøjelse.